Sponsorer og samarbejdspartnere ved Aarhus Håndbold får nu helt nye muligheder for synlighed i forbindelse med kampene i landets bedste håndboldrække i Energi Arena. Det, som der er sket nu, det er, at Aarhus Håndbold som de første i Danmark har fået fuld LED-eksponering bag begge mål. Og det har selvfølgelig en værdi. Når der er tv og spillet foregår, så er det klart, at der er mest tv-eksponering bag ved målene, hvor en stor del af angrebsspillet jo foregår. Den ene del, den anden del er, at det også giver en mulighed for, at du kan eksponere dig over for tilskuerne i hallen. Samtidig er kubeskærmen i midten af hallen blevet opgraderet. Det er den største af sin art herhjemme og fuldt på linje med det, man ser i de store haller i Tyskland. Storskærmen kommer til at hænge i 16:9-format, det er et tv-format. Så det betyder, at du som sponsor har mulighed for at bruge, hvis du har noget web eller noget tv-markedsføring, du i forvejen har produceret, så vil du kunne bruge det en til en. Så man kan sige, selvom at der i forvejen var en kubeskærm, noget mindre og noget ældre, knap så kraftige, så er det et kvantespring, der er foretaget nu. Både i den moderne teknologi, men også at du har mulighed for en langt bredere vifte af aktiviteter, du vil kunne bruge kubeskærmen til. Kontakt Aarhus Håndbold for at høre nærmere om eksponering under kampene.